Hit up. Hit up. Hallo? Ja. Glocken ermann. Ja. Men det er en Tobi, giv mig et røg. Åh, du. Hør lige en gang til. Jeg har lige læst en artikel, helt sandfærdig og skrevet med føl. Du lader forskellen på en til og en pige, som er tynd. Ved I hvad, det går for langsomt. Sæt den lidt op i tempo en gang. Hva? Sæt den lidt op i tempo. Den er altså for langsomt. Jeg har lige læst en artikel, helt sandfærdig og skrevet med føl. Den vil lade forskellen på en tyk pige. Ved den er for langt nede, den her. Den er alt for langt nede. Prøv en gang. Jeg har lige læst en artikel, helt sandfærdig og skrevet med føl. Den vil lade forskellen på... Den vil lade forskellen... Prøv lige at høre en gang. Den vil lade forskellen på en tyk pige. Nej, det synes jeg ikke. Sådan. Den vil lade forskellen... Den vil lade forskellen på en tyk pige. Ja, ja, der er ikke noget med højden. Den er altså varmt, du ved. Jeg har lige læst en artikel, helt sandfærdig og skrevet med føn. Den vil lade forskellen på en tyk pige og en pige, som er tynd. Der stod ryger pigerne cigaretter. Nej, den er sgu for høj. Det er den, ja. Ja. Caruso dog. Jamen, den er for høj. Det er en god ting, som er. Prøv lige en gang til, prøv lige en gang. Ja, sæt den lidt ned. Sæt den lidt ned. Der er også kurve for Osten. Ja. Sæt den ned i F, kom. Jeg har lige læst en artikel, helt sandfærdig og skrevet med føn. Den vil have forskellen på en tyk pige og en pige, som er tynd. Der stod ryger pigerne cigaretter, som det nu er skik og brug. Vil man se? Nej, prøv lige en gang at se. Så der er også noget B-stykke. Nå, noget så klogt og interessant. Jeg ved hvad, det skal være meget mere. Det der, når noget så klogt, der skal være meget mere. Der er også kor på, hallo? Ja, der er lige der er også kor på. Jo, men super spøjl. Ej, jeg har benene er der altså lige. Den er god, den er. Og så skal der en snor. Så snor vi den lidt op. Så skal den her om. Livrem, Henrik. Nej, så skal bare en almindelig hyssingsnor om. Så bliver den trukket sådan op. Det er hvad for en snor? En hysing. En hysing? Ja. Det er noget hysing, du er noget hysing i. Ja, den er god nok. Ja. Og lukke den, du må lige lukke den op. Hvor gang går det, jeg vil lige se. Nej. Ja, ja. Ja, du samler lidt over skulderen. Ja, ja. Nej. Det kommer fra Danmarks fjernfyn. Nej, jeg har fundet noget fra en dame, det passer jo åbenbart bedst. Åh, jeg er troldmanden, du. Chinese. Hva? Jeg er Chinese. Hvad? Der har jeg altså fundet vores nye spil, så er det her, du. Det var altså også det, mand. Ja, det er lige lidt mere sporty, du. Ja. Prøv at høre,
Du tager lige panden over, ikke? Ja. Ligesom sidst, ikke? Endelig ikke for meget af det. Ikke for meget. Også en lille spids i spidserne. Ja, ja, og en lille smule i siderne også. Ja. Og spidserne. Ja. Ja, jeg har gået 4 år i mellemskolen her. Altså, i hver klasse. Jeg har slået dit blade, eller? Jeg vil ind i hilsen. Og læs rige Per Frost. Lad os holde os ved det, mand. Hey Peter! Peter! Hvilken gruppe er jeres favoritgruppe? Hvorfor spiller I så meget i provinsen? Synes I selv, I er Danmarks bedste gruppe? Peter, du synger helt igennem respektabel. Synes du selv, du er respektabel? Peter, du har sagt til et blad, at de danske piger skulle spærres ind, hvis det var dine døtre. Hvad mener du med det? Jeg synes, I har været lidt passiv på det sidste. Hvordan kan det være? Preben, må jeg lige høre dine trommer en gang? Ja, okay. Den er fin. Jeg skal lige have en gitaren også. Prøv lige en gang. Guitar. Yep, den er fin. Så prøver vi at tage et bånd. Klar til optagelse. Playback nummer 1. Værsgo, kør på grønt. Jeg er lige
læst en artikel, et sandfærdigt og skrevet med fynd, om forskellen på en tyk pige og en pige, som er tynd. At hvis pigerne ryger cigaretter, som det nu er skik og brug, vil den tykke først blive færdig, for hun tager de største sug. Når noget så blod og interessant står i avisen, så er det sandt. Moderedaktøren fortæller, at kjoles udskæring nu skal være dyb, så vi mindt for sære at se på, der vil give os my og kryb. Og med far kravler linjerne nedad, og fra nedad kravler de op. Jeg glæder mig til, de vil mødes nye midt på pigens krop. Når noget så klogt og interessant står i avisen, så er det svært. Kære læser, skriv til Tove Ditlevsen, hun giver kontante råd, hvis der er detalje med kærlighed, som de ikke har forstået. Der var en pige i Vejle, der skrev, hun var pivet syg med en dreng. Er de syg med fyrende svar, må de hellere hoppe i seng. Når noget så klogt og interessant står i avisen, så er det sandt. Bare skriv til lægebrevkassen, hvis de lider af et kompleks, for der findes jo andre problemer, ja, end dem, der vidrører sex. For eksempel skrev en mor til et dagblad, min søn, han har slugt en patron. Svar lyd, giv ham hørbrød og olie, men lad ham ikke det sigte på nogen. Når noget så klogt og interessant står i avisen, så er det sandt. Ja, i avisen, det står i avisen. Ja, i avisen, ja, i avisen. Hvad siger du? Peter Bailey og rivalerne. Og i aften? Nej, det tror jeg så ikke. På et øjeblik, jeg skal ringe til Peter, du. Ja, Peter. Det er Jørgen, du. Kan du samle gutterne og komme herind i en fart? Ja, der er job i aften i Aarhus. Ja, bare se at komme afsted, ikke? Men god. Jeg tror, jeg klarer den, Brygger. Ja, jeg tror, de kan være her ved øjeblik, det skal være. Jeg ringer dig besked, ikke? Hej. Dag. Hov. Hvad er det så? I kan godt tage et job i Aarhus i aften, ikke? Nu? I aften? Ja. Hvad er klokken? Det er over i Boomcenter. Hvad tid? Ja, det er bare om at... Jamen, nej, er I toporkester, eller er I det ikke? Det kan ikke det er om at komme af sted og komme af færge, nu. Du siger sådan noget plader hver gang. Er du klar over, hvor lang tid det tager at komme af sted? Jamen, I kan nå Hundested. Så bestiller jeg billetter, og så bare om at komme over i en fart. Jeg skal ud i aften, mand. Ja, ja, men så er vi gerne at komme afsted. Hun må være til en anden dag. Okay, kan du så ikke ringe rundt og se det? Jo, jeg bestiller, og jeg ringer til Brøller. Bare afsted i en fart, ikke? Ja, det er fint. Thank you.
gotta mean I gotta win. When you hold me tight, my poor heart sticks to me. And when I hear you say that you will go away, got to leave me someday. Can't stand it, can't stand it, baby. Can't stand it. Yo!
you know you make me wanna shout. All right now, shout, come on now, shout. Yeah, come on, shout now. Everybody shout now. Where that you shout now. Come on, shout. Yeah, yeah, baby. And I want you to know. Yeah, I'm telling you, baby. Stippe lidt op på tæerne og være lidt mere livlige. We said hip! Hip! Hip!